Det vigtigste er... That's the church. Kære Signe og Christian, I har store hjerter for hinanden, og de store hjerter, lige så tilspørger jeg dig, Signe Åby Nøjstrup. Vil du have Christian Refsgaard, som hos dig står, til din ægtemand? Vil I give hinanden hånd derpå? Eftersom I forud har lovet hinanden, at I vil leve sammen i ægteskab, og nu har bekræftet dette for Gud og for os, som er her til stede, og givet hinanden. Modtag denne ring, sammen i ægteskab og velsign dem. Vi beder dig, velsign denne. Yes. So cute. Church. Bubbles. Yes. That's it? Yes, that's it. Cheers. So cute. Ja. Oh, there's that one slice. Soft cake.
The baby wants cake. Look at the babies. Give me cake. Yeah, you too. You look amazing, all of you. Help. Oh, it has a... Yeah, that's a salami and this is agurka. Smile. The background is so nice. Oh, I guess they took some photo there. Whoa. Let's put this down. Restaurant. Ja, vi er ikke færdige endnu. Det er ikke slut endnu. Money. Baby trying to give snackies. Det er bare hovedet der er. Det er førstehåndsindtrykket, der tæller. So where's your boyfriend? Første ret. Og vi har ikke et pakket program. Vi har et stort program. Der er rigtig mange, der gerne vil sige noget. Model design. What do you guys do? So he has 400 kroner for your 50,000. So even if they were to cover something, that's far enough. You can get 1 year here. You can part-time in January, and then if they get something, plus 1 day. That's my one. I den er grønne vindruer, olivenolie og ristede mandler. Velbekomme. Og det er ikke fordi, du aldrig er blevet skuffet. Det er på trods af det. Du er en fighter, og du lader ikke kynismen vinde. That it's yes. Mange tak. What's ceviche? Tænk sammen, og jeg vil gerne se dig igen. Og anden date var helt vild. Det var den der helt nye person. Håret var ren. Søvnet fra øjnene var taget væk. Og det var sådan helt
prins Charming, der kom frem. Og der kom faktisk også en dame her, der sagde, at det var prins Charming, jeg var på date med. Jeg gav helt ret. Og så troede jeg ikke, du kunne huske meget fra første date, men der sad du der klar med 2 espresso martini, som jeg lige havde sagt på første date, at jeg var helt vild med. Og så begynder jeg din kærlighed til din familie, hvor jeg er stolt og glad for at blive en del af den. Og om nogle måneder, så kan So pretty. Oh yeah, there's a lot of seaweed. all the seaweed. Whoa, a lot of seaweed. Wow. Seaweed. There's a lot of seaweed. Like, are they doing the harvest? Kunne løse alle de her konflikter. Og én ting, et godt ægteskab handler ikke om at få ret. Det handler om at finde ud af, hvem der først siger undskyld. Til den her dag rigtig længe, og jeg ved også, at Alma hun har glædet sig, det er hendes første bryllup nogensinde. Og vi har jo ikke så lang tid. Ægte lys under en skæppe. Lad det brænde hele væggen ud. Sæt blot en fod. For alt andet er langt væk, når du er tæt på. Jeg ved, du tror, du er så langt fra, men du er så tæt på. Se os tilbage, når vi er så tæt på. What a rush! Tanya wants to steal your meat. Do not let her out of your side. Dun, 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 dun. glad for, at Signe har fundet en ny, hun kan lege bil med. Yes. Passenger princess. Præcis, passenger princess. Og så sad jeg der med min Walkman, altså Signe lege. Et menneske, som altid er klar på at køre lidt til højre og lidt til venstre. Tak. Christian mødte Signe. Frisk menu, klippet hår og en tømmer med sol. Hi, Martha. Dessert one. Costco. Yeah, they gave you extra syrup from the Macerate. Og efter at have sikret mig, at Signe ikke var et romance scam eller sådan et eller andet, så kunne jeg virkelig forstå, at det her var helt specielt med det samme. På meget kort tid ændrede sig rigtig mange ting ved dig. Du blev gladere, du blev mere positiv, du begyndte at komme til tiden. Men bare se, hvad sker der? Men det vigtigste er, at du har givet dem plads til at være kætte. Du har givet dem plads til det her gigantiske akvarium i stuen. I kan så meget, vil så meget, og går knivskarpt efter jeres mål. I er så seje. I dag var vi vidner i kirken, og
Vi er nogen, der har været vidner lige siden day one. Og er ved at vide... Det var sport, mekanik, eller fiske salamander op af en mose, eller... og senere damer. Ikke fordi dem var fanget. Og hvis jeg havde brug for hjælp, om du så ville komme og hjælpe mig. Og det vil du sandsynligvis gøre, før jeg overhovedet bedte dig om det. Det har betydet mere for mig, end jeg nok nogensinde har fået sagt. Jeg Sina at kende. Jeg blev inviteret med til hendes bryllup på Kramsholm Højskole i 2013. Okay, helt juridisk kvinde, tror jeg ikke det var. Signe var bruden Bolette. Ruben Andrea var kommet Didrik. Jeg glæder dig lidt. Jeg har haft fornøjelsen at følge dig i mange år, og du har... Du bringer simpelthen så meget solskin ind i hverdagen. Jeg er i hvert fald virkelig rigtig. Og Christian, som veninde, så gør det mig simpelthen så glad at se, hvor glad du gør, Signe. That was my original parking alarm. med.